Du er da vokset et stykke, min lille ven. Ikke mere, min lille. Min store. Pedersen og Findus er tilbage. Jubi! Og snart sker der store forandringer. Selvom Findus nu har fået sit eget hus. Prima. Mor, de ser alligevel bedst, når de er sammen. Hold fast! Pedersen og Findus. Findus flytter hjemmefra. I biografen 29. november.